forlænget. Og også mødt, og der ligger Bakdal Hente. Hvordan tager han den? Andreas Hansen, det er en super redning. Han skal jo i virkeligheden bare glæde sig over en vanvittig redning, som jeg ser. Ved du hvad, der er ikke offside. Det er næsten copy-paste af målet. Han scorer mod Viborg. Dal Hente her, hvor han dukker op ved bagerste stolpe. Sikke en fantomredning. Godt spil. Ja, Emil Kornvig første gang på bolden. Skyder selv Emil Kornvig, den tager en afretning. Og der skal han reagere hurtigt. Og det gør han, Andreas Hansen. Nej, det er faktisk godt reageret. Der ser vi altså tit målmænd stivne. Magdal Hente løfter ned. Oh! Den kommer lige præcis over. Nakker Lohmann, Andreas Hansen, der er i gang med at blive man of the match. Ej, hvor er det flot hovedstød og en lige så sindssygt flot redning.